Potensfunktioner og potensvækst. Forskriften for potensfunktioner og potensvækst ser således ud. Y lige med b gange x i a det. For at finde frem til a, skal man benytte den lille formel, som vi har her. Det vi gør brug af, det er to vilkårlige punkter, som vi kan se, x1 og y1, som er det ene punkt, og x2 og y2, som er det andet punkt. Vi starter med at sætte formlerne oven hinanden, som vi kan se på den næste linje. Y2 lige med b gange x2 i a det, og y1 lige med b gange x1 i a det. Så for at... skal jeg lige se... så på højre side og venstre side, så dividerer vi på så forkortes ligningen, hvor b udgår. Herefter bruger vi logaritmreglerne på begge sider af lighedstegnen. Så der står log y2 minus log y1 er lige med log x2 i a det minus log x1 i a det. Til sidst sættes en parentes i højre side, og man dividerer på begge sider af lighedstegnen med log x2 minus log x1, og så finder man så a.